Locke du, Lokal, Locke du. Yeah. Skal det være futso, futso, futso igen? En eller anden udefra. Og jeg synes, vi skal starte helt forfra. Velkommen til publikum her på Kaleidoskop. Velkommen til seerne derhjemme. Velkommen til Hatten Rundt. Må vi godt spille der på banen? Torben Seller, Klaus Bue, Søren Alfalfbøl, Søren Østergaard, Niels Olsen. Et ungt, friskt hold, som nu er klar til at give et forrygende show, forhåbentlig. Vi skal lige varme de der gamle spillere op. Det vi gør med en hattelej, den eneste de rigtig forstår, fordi den er så barnlig. Og det ved I jo ikke, det gælder om, det er, at de skal spille en scene, men det egentlig drejer sig om, det er at prøve at tage hatten fra hovedet på den anden. Vi er nede på det der femårsniveau. Så Claus, du har fundet en hat. Glimrende. Nils, tag en anden hat. Så starter vi med jer to. Vi skal bruge jeres hjælp. Vi skal have et erhverv til Claus Bue. En gartner. Ja, Claus Bue som gartner. Og et andet erhverv til Niels Olsen. Tandlæge. Ja, en tandlæge og en gartner. Og I mødes på tandlægeklinikken. Og I har et minut helle, før I må gå efter hatten. I må ikke gå efter den, før jeg siger værsgo. Ja, den næste. Ja, goddag. Kom indenfor. Ja, jeg synes, det er bare kommet for at vande blomsterne. De kommer og vande blomsterne. Ja. De glimmer det. Ja, det er dejligt venteværelse med meget, meget, meget grønt miljø. Det sætter vi pris på. Ja, de er noget, vi har udviklet her. Okay, de kan godt begynde at vande, hvis de vander her. Nu skal jeg vise dem lidt. Tak. Se, de vander her. De her skal vandes først. Det er jo en skøn af salgesamling, de har her. Det er den godeste. Nej, lad mig lige se. Hvad så? Jeg synes da, jeg har set det før. Den krone der, det er jo fra... Og værsgo, I må gå efter her. Jeg skal ind og spænde sammen. Talepædagog. Niels Olsen som talepædagog har et erhverv til Søren Østergaard. Hvilket noget? Folkeskolelærer. Nej, hvor interessant. Ja. En talepædagog og en folkeskolelærer, og I mødes på Talepædagogisk Institut, og I har et minut helle, før I må gå efter hatten. Goddag. Ja. Jeg er folkeskolelærer. Ja. Ja, det kan jeg høre. Det kan jeg høre, det hedder folkeskolelærer. Folkeskolelærer. Ja, det er flot. Jeg kan love dem, de er over middel. Er det? Nå, men det er fordi eleven, de har sendt mig hen, fordi jeg selv vil forstå, hvad jeg tager. Måske vil de være venlige at gentage det. Eleven sendte mig hen, fordi de selv vil forstå, hvad jeg tager. De har svært ved at forstå. Og jeg er dansklærer. Ja. Jeg kan jo se, at de står og spænder i. Ja, jeg spænder mig. Ja, slap af, menneske. Ja. Slap fuldstændig af. Ja. Slap af, skulder. Nå, værsgo, I må gå efter hatten. Ja. Nej, hvor slapper jeg af nu, jeg og, og så arbejde med nogle små håndbevægelser. Ja, det kan man altid gøre. Nej, prøv lige at vise mig tungen. Prøv lige at vise mig tungen. De kan ikke. Det bliver ungdommens sejr i anden grøn, men nu sender vi Torben Seller på banen. De gamle mænds sidste håb. Et erhverv til Torben Seller. Bokser. Torben Seller som bokser, ja. Og et nyt erhverv til Niels Olsen. Statsminister. Ja, Niels Olsen som statsminister. Og det foregår hen i boksetræningslokalet, hvor statsministeren er på besøg. Og I har et minut til helle, før I må gå efter ham. Goddag. Hej. Goddag. Jeg er meget glad for at være her i dag. Jeg har jo selv... Brian. Ja. Ja. Hold
Christoffer. Ja, det er bare sådan en opvarmningsstart. Kan vi lige starte med at skippe, statsminister? Vi skal have gang i skipperen. Ja, jeg har jo selv været bokser. Vi ved det godt, vi ved det godt. Det var før Socialdemokratiet rigtig fik overtaget, ikke? Ja, kom bare, vi skipper to, skal en vej rundt om hovedet. Ja. Det er en vej rundt. Jeg står heroppe og er klar til at hjælpe, hvis toget ikke kommer med. Okay, vi kører. Jeg ved, hvad Lone ville sige, hvis hun tog mig nu. Lone, hende havde for en time til en dejlig bokser. Dejlig bokser. Hun kan noget. Det kan hun virkelig, Lone. Ja, jeg tror ikke, det er mit gebet. Jeg er mere til bokserbolde. Nå, godt. Nå, godt. Nå, godt. Nå, godt. Nå, godt. Brug bare mig. Brug bare mig. Ja. Brug bare mig. Jeg prøver den, jeg klarer med Uffe. Kom op. Torben Kleller. Den lynhurtige gamle mand. Endelig lever de gamle dag. Vi mangler bare varme Søren Havgop. Det er fordi, vi skal have et nyt erhverv til Torben Teller. Viklund. En polsk træskomager. Ja, Torben Teller som polsk træskomager. Ja, og et erhverv til Søren Hav. Viklund. Privatdetektiv. Ja, Søren Hav som privatdetektiv. Og Torben som polsk træskomager. Og det er i det polske træskomagerværksted, at scenen foregår. Og I har et minut held. Du står oven i min træsko. Særligt stor størrelse lige i gang med at lave. Læg foden op. Nej, spændende mål. Nå, skal du have med overlæger og underlæger? Det hele, tak. Det hele? Ja, du skal lave en speciel hal til mig. Okay. Jeg ved godt, jeg skal også kunne trække den ud, og så skal jeg have en lille pistol. Jeg kan ikke rigtig høre. Det er højere. Det er svært at høre i Polen. Jeg skal have en lille skuffe, hvor jeg har en lille pistol, og så skal jeg have en rettesender hernede. Nå, en privatdetektiv træsko. Ja, tak. Ja, dem laver vi mange af. Tak. Og hvad tror I, må gå ind og hen? Vi har en model her. Ja, vi har en fast. Ja, se, så har man sådan en... Skal jeg lige tage den? Nej, jeg skal bare lige have den op. Nå, ja, vi skal... Åh, uhyggelig farlig. Uhyggelig farlig, mand. Ja, vi kaster os over en ny tid. Første i aften. Doktor, jeg har en svulst. Ja, en flot seddel. Doktor, jeg har en svulst. Søren Østergaard, start den. Morgenradio. Jeg elsker den, men jeg slukker alligevel. Endelig sig selv igen. Hvor er det dog en dejlig dag? Hvor er det dog en dejlig dag? Hvor er det dog en dejlig dag? Det er radiodoktoren. Radiodoktoren, jeg har jo slukket. Vi går igennem selv de slukkede radioer. De går igennem selv de slukkede? Det er tid for selvundersøgelse. Ja! Mærk under armhulen. Ja! Mærk ned af siden. Ja! Lad være at sige ja hele tiden. Der er også andre lyder. Ja, selvfølgelig. Undskyld. Ja! Nej, men nu. Er vi færdige med det, ja? Gå op langs brystet. Læg højre hånd pegefinger. Slå med venstre hånd tommelfinger lidt. Hvis det føles lidt hult. Det gør det. Flyt. Ring til deres praktiserende læge omgående. Ja, der kan være tale om et indlæg. Jeg er der allerede. Goddag. Det var hurtigt, jeg kom her, men det var fordi, det gik så stærkt, jeg blev bange. Så er jeg allerede, det er godt, du bor lige ved siden af mig, hva? Ved I hvad? Nej. Der er en lille præmie til dem, fordi de er den første, der kommer. Er det rigtigt? Ja. Er den første hos lægen? Ja. Bensen, vil de komme ind med præmien? Ja, jeg har ikke kommet Bensen. Ja. Nej. Det er dejligt at se, at de kunne komme allerede. Ja, jamen, jeg kom hurtigt. Og de lytter til radio, doktor. Ja, jeg gør det. Det er nemlig dejligt. Og men det er jo skønt. Ja. Om der er ikke så vrimler det ind med folk. Men gør det. Lad os lige få overstået det med det samme. Hvad var det for noget med dem? Jeg var hul her. Altså, når jeg slog med den her, så var jeg hul. Fik jeg så en præmie? De har vundet et brystindlæg. Nej! Ja, tak. Tak skal I have. Vi vil ikke se mere af det. Samme til at gøre det så ondt.
Lad os få en ny sag. Han har tunge tasker. Der er altså et eller andet med publikums underbevidsthed her. Han har tunge tasker. Værsgo, Søren Haug, start den. Som så vanligt, Torben Seller, at få illustreret publikums underbevidsthed. Dametoilet i myldretid. Dametoilet i myldretid. Ja. Værsgo, Torben, start det. Der er vel ingen, der opdager det. Herre, damer, herre, damer. Åh, hvor det trækker. Damer. Endelig er det. Nå, så kan man lige sætte håret så længe. Sådan. Der er ikke noget papir. Hallo? Ja. Kan du skaffe noget papir? Nej, der er en tørluft. Fuldstændig vanvittigt derinde. Må jeg låne din læbestift? Jeg har glemt min. Det er mig. Ja. Det er mig. Jo, det var sådan set min tur først. Ja. Det vil jeg skide på. Nå, jamen, så gå ind det først. Jeg skal bare ligge. Skal du låne min? Ja, tak, hvis jeg måtte. Har du opdaget det? Du er jo en mand. Ja. Ved du hvad, det skal du ikke være ked af. Nej. Ved du hvorfor? Det var lige en dårlig middag, de serverede derinde, hva'? Den kommer hurtigt ud. Hvad var det med at være ked af at være mand? Vil du sige noget til mig? Som kvinde til mand? Jeg havde håbet, at du ville sige noget til mig. Jamen, det vil jeg også gerne. Det er bare svært at få det over læberne. Få det dog over. Ja, der er en mikrofon til dem her. Tak. Hvem er det fra? Jeg er mand, men også kvinde. Forstå mig ret. Du er min veninde. Jeg skifter køn, når jeg går ind. Jeg bliver så glad, så åben i mit sind. Men en ting skal du vide, jeg elsker kun dig. Hvor er han dog naturlig? Forelsket og fornurlig. Lad os gå hjem til mig, til dig. Vi to går samme vej. Yeah!
Som en variation af publikums sedler har jeg her romanbladet. Jeg tror, vi tager det for næste uge, fordi så behøver I ikke at købe det. Romanbladet næste nummer hedder Varme Minder. Varme Minder. Lynn kunne ikke tro sine egne øjne, da hun fik øje på ham i den anden ende af lokalet. Kurt Brennerman, hendes første kærlighed, der knuste hendes hjerte. Tabet af hende var det eneste, Kurt fortrød, men nu blev han, jægeren, selv jaget, og hans smukke engel var hans eneste håb. Lynn og Kurt Brennerman. Klaus, start den. Varme minder. Lynn og Kurt Brennerman. Det er tid til at få den sidste. Jo. Jeg har også allerede taget jakken på, du. Ja. Ja. Det plejer du at gøre til de fire sidste, så... Ja. Okay. Men skidt. De står der jo alle sammen. Ja, det gør de. Skal det bare blandes? Du drikker om enkeltvis. Det er jo det. Så er der to tilbage, Kurt. Og så den sidste. For den kvinde, jeg aldrig har glemt. Jeg kørte ikke den historie igen. Jeg holder ikke til. Find selv ud, du. Undskyld, er der lukket her? Godt. Jeg har bare gået rundt lidt ude på gaden. Jeg kan ikke tro, det jeg ser. Jeg kan ikke tro, det jeg ser. Jeg har ikke set det før. George. Ja, Kurt. Det er hende. Kurt, det måtte jo komme en dag. Vi har snakket om det i så lang tid. George. Jeg tror ikke, du ser mig mere. Jeg har ikke brug for at komme her mere. Ej, ej, sir. Hvis alt går, som det skal, så har jeg drukket min sidste juice hos dig. George, tak for de år. Selv tak, Kurt. Lynn, er det dig? Kurt! Er det dig? Ja! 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 Jeg græder! Hvorfor græder jeg? Af lykke! Mor! Niels Olsen har aldrig været et romanblad. Vi trækker en ny sæd. Førstegangsfødende. Torben, snak. Ja, fødegang. Bare det går. Bare det går. Bare der kom en eller anden læge og fortalte, hvordan det gik. Jeg føler mig simpelthen så, jeg ved ikke, hvis det her fortsætter, så går vandet jo det. Hvordan holdt det ud, det her? Undskyld, lægen kommer nu lige dig, hvis du skal hente ham. Så må de sige, hvad skal vi. Det er bare nu stille og roligt på. Jeg har lige siddet og fået kaffe. Ja, det sidder jeg kaffe. Jeg er fandme ikke, altså. Hun har fået kaffe i 3 timer. Ja, jeg ved det, men jeg skal jo også slappe af. Er det dem frøken, der skal føde, eller hvad? Nå, gud, undskyld, jeg troede, det var en dame, men jeg kan godt se, det ikke er dem. Hvor har vi den kvinde, de har? Jeg ved, de ved, hvad ja, det er det, der er problemet. De ved ikke, hvor hun er henne. Alle har hun er lige herinde. Hun er her, ja. Godt, der har vi så problemer her. Har vi nogle problemer? Ja, hun har mistet alt håret. Har hun mistet alt håret? Ja, jamen, hvad laver hun dog derinde på den syge hår? Forstår du, det er sådan set første gang. Ja, det kan jeg jo sige. Ja. De to bare at være lidt alene sammen og prøve at trække vejret. Ja, det har vi jo været. Træk vejret. Og så skete det der. Jamen hov! Jeg kan da mærke, at det begynder at ske noget. Lappe her også. Jeg skal bare gøre det. Åh, Gud! Nej, vi kan nu lade det. Nej, tak. Lad det gå videre. Åh.
En vel kvindes mareridt. Ja. En ny sal. Hvorfor ser den sådan ud? Hvorfor ser den sådan ud? Værsgo, Claus, start den. Den her scene tror jeg, vi vil lave som en musical. Og det vil sige, at I bryder kun ud i sang, når der er en sang, der presser sig på, som skal ud. Og ikke andet, ellers snakker I bare. Kæft, Frans. Isen kræmmer. Ja. Ding dong. Dong ding. Ja, hej, det er... Goddag. Ja, hvad skal det være? Jeg vil gerne se på en gave til min mand. En gave til min mand, ja. Han er sådan lidt af en gør-det-selv-mand. En gave til min gør-det-selv-mand, ja. Hvad har jeg med at forestille dig? Skal have værktøj? Ja. Ja, det... Værktøj, sådan en kompostkværn. Ah, det... Kompostkværn, boremaskine, skruetvinge. Hvad kan du forestille dig? Hvad med skruer? Skruer. Ja. Skruemaskine! En skruemaskine. Skruemaskine. Er der noget, der hedder en skruemaskine? Vi har lige fået en helt ny skruemaskine. Nej, det lyder spændende. En helt ny skruemaskine. Jeg ved ikke, hvor med jeg skal den ligne. Den kan skrue i så fine. Det er vel nok spændende. Jeg tror, min mand vil blive meget glad for den. I, hvor er den flot. Er den dyr? 1200. 1100. 1900. Ja. 800. De har allerede overtalt mig. Kan jeg få den pakket ind? Om de kan få den pakket ind. Her pakker vi alting ind. I sol, i regn, i blæst, i sne, i vind. Vi pakker ind, pakker ind, vi pakker ind. Mit navn er Finn. Ja, tak. Jeg vil ikke lade det gå upåtalt hen. Jeg vil give Nielsen en straf, fordi der var ikke nogen sange, der pressede sig på det overhovedet. Ja, så Niels, jeg vil høre en digtoplæsning. En postmodernistisk, dekonstruktivistisk ung digter, ala Michael Strunge. Sådan noget. Læs et digt op for os, Niels. Jeg blev bedt om at læse digt op. Det kan jeg godt gøre. Så rundt og læse lidt op. Masteltine. Mistelten. Din satans gamle, opsvulmede mistelten. Hænger der under loftets årgamle vælvinger. Beruset. At den inderstængte længsel. Læg mærke til, at jeg brugte ordet inderstængte længsel. Som bare kommer indere og indere og indere fra. Smatkager vælter ned over sjælens åndelige asfalt. Der plasker ned i solen. Ned og ned i den sol, som ikke er fremme. Hjemme. Slemme. Træmme. Jeg låser dig inde. Ja, tak. Tak, Michael. Stor poetisk begævelse. Vi tager en ny sæd. S-bus datokalender.
Esbus datokalender. Claus, start den. Og mens Claus glæder sig til scenen, vil jeg lige gøre opmærksom på, at Claus her skal lave stemmer for alle, som kommer ind i scenen. Det vil sige, at de andre læbe synkroniserer, og kun Claus laver stemmerne for dem alle sammen. Som aftenens sidste scene. Ja, så står vi her og venter. Goddag. Jeg var glad for, at de kunne komme. Ja, tak. Jeg har så til været her et stykke tid. Nå ja, vi er lidt forsinket. Jeg havde lige nogle andre projekter henne på tegnestuen. Vil du sige, det er dem, der er arkitekten her? Ja, det er mig. Hvad synes de om det nye kontor? Ja, det er da glimrende. Undskyld. Jeg kan ikke... Ja, det kan jeg sådan set ikke hjælpe med. Der er revisor her i foretagen. Vi har sådan lagt alle regnskaberne på plads. Nå, tak for det. Hvad laver de her? Jeg er simpelthen kontordame her i Esbus i mange, mange år. Vi må have lov at sige, at vi kontor, det er... Jeg gider ikke høre på dem. Hvor blev vores unge mænd af bussen? Jeg har lige noget post. Hvor fanden er gør post? Men jeg skulle da ligge ude på en cykel, hvad har du Nu skal det være de, der er ved politianmeldelse på vores regnskaber. Hvis jeg lige må have lov til at indføre det lille ord her, så drejer det sig om, at der holder en bus. Mor, jeg vil ikke, at du kommer med på arbejde. Du har glædt din madpakke, din fjol! Ja, tak! Og vi siger tak for Claus for et hjerteslag her. Og dermed siger vi tak for i aften. Tak til Frans Bak. Tak til jer. Tak fordi I kom. Tak til spillerne. Tak for i aften. Ja, jeg er bare helt ordentligt. Og det er jo bedre, end han er.